Okay, så jeg ved ikke, om vloggen lige har taget en drejning, men der er lige sådan sket noget ekstra. Det her, det bliver fucking nice, kan jeg bare... Ej, jeg er sådan helt excited. Det bliver så fedt. Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 24. november 2023, og jeg er lige vågnet. Jeg er så i min krop, fordi i går aftes, der spillede jeg kamp. Jeg går til håndbold, så vi spillede kamp, og vi vandt, og jeg scorede. Og hvis I vil vide, hvad jeg spiller, så plejer jeg at spille venstre fløj. Men i går, der blev jeg sådan sat på den dårlige fløj, højre fløj, fordi jeg kan ikke skyde fra den side, jeg er højrehåndet. Men så løb jeg ligesom bare nogle overgange, og så scorede jeg eddermame to gange, så det var mega fedt. Altså, det var gode mål. Det var, hvor jeg snigede mig ind, listede, og det lagde mærke til det, altså. I kassen. Men i dag er det altså fredag, og det bliver bare en mega hyggelig dag. Jeg har egentlig først aftaler kl. 18, og det er med Myrna. Vi skal nemlig ud og spise, fordi at vi er blevet inviteret ud at spise. Så skal vi til sådan et aften-event hos Silk. Og så tænker vi måske, at vi rammer byen i dag. Det er så lang tid siden, vi har været i byen, og så nogle gange er ej, det er bare, vi havde sådan en era i vores liv, hvor vi virkelig sådan festede tit og sådan noget der. Og det var så fedt, vi havde det så grineren. Og jeg har jo vlogget det hele sådan dengang, og der er seriøst en vlog, som jeg sådan bliver ved med at se igen og igen. Den kan I jo se, efter jeg har set den her video. Men jeg ser virkelig frem til den her dag. Jeg tror virkelig, den bliver hyggelig. Og jeg tænkte, så var det jo alle tiders at vlogge den, så I ligesom kan opleve den sammen med mig. Lige nu, der skinner solen også, det er blå himmel, og det bliver man bare så glad af, så... Det er bare mega dejligt. Lad os bare komme i gang med dagen. Okay, nu har jeg lige fået lavet det, jeg skulle på min computer. Så jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil hoppe ud og få mig noget morgenmad. Jeg skal faktisk lige vise jer, hvor langt jeg er med mit puslespil. Jeg sagde i min sidste video, at jeg var begyndt at lægge puslespil. Tada! Prøv at se, jeg er næsten færdig. Det er altså lidt vildt. Det er det her, jeg er i gang med at lægge, og jeg har altså ikke særlig mange brikker tilbage. Nu er det sådan lidt mere nemt at få sådan placeret brikkerne. Når den her video kommer ud, så er jeg på vej hjem fra London, fordi at jeg har været en weekendtur til London med mine veninder. Så på næste mandag, så kommer min London-vlog op, så det må jeg altså lige glæde jer til. Jeg glæder mig selv mega meget til, at jeg skal til London. Men ja, klokken er altså blevet 10:15 nu, og jeg skal virkelig til at have mig noget mad. Jeg tænker, at vi laver nogle æg, baked beans og et ristet toastbrød, og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at tage i fitness. Så vi har lige nogle æg, nogle baked beans, noget toastbrød. Yes! Så er der morgenmad. Tada! Jeg fik lige sådan en snapminde på min Snapchat, som for 3 år siden, der gik jeg i 3.G. Hvilket faktisk var så sygt at tænke på, at jeg for 3 år siden gik i 3.G. Fordi jeg føler bare sådan, da man var mindre, så var sådan 3.G, og det var det her med sådan, så kunne man ikke blive ældre, fordi at de var virkelig store. Og nu er det bare 3 år siden, jeg gik i 3.G. Det er sådan, det er bare helt sygt at tænke på, faktisk. Jeg savner faktisk High Key Gymnasiet. Ærligt, nyd jeres tid, hvis I går i gym. Og glæder jeg til studentertiden. Fuck, det er noget, man aldrig får sådan en igen. Der for 3 år siden, der pirkede jeg for skole for ligesom at lave en lookbook, fordi jeg ikke kunne nå altså lave det. Og så skrev jeg også sådan, jeg glæder mig til det her, det bliver hver dag. Og det er det jo nu, sådan jeg er jo selvstændig. Så det er jo sådan, what? Jeg laver det her sådan fuldtid hver dag. Jeg studerer ikke eller arbejder, altså ud over det her. Og det er bare mega sejt, og jeg er sådan virkelig sådan taknemmelig for det hver dag. Det skal I virkelig vide. Og når man er selvstændig, så er det også sådan, altså man er jo sin egen chef, så man bestemmer jo selv over sådan, hvad man skal, hvornår man skal, hvornår man møder ind, hvornår man har fri. Alt sådan noget der. Og meget i forhold til mit erhverv, det er sådan, at det kan godt blande lidt sammen. Altså alt det her kan godt blandes lidt sammen med fritid. Min YouTube er, at det startede bare som hobby, og det er jo stadig en hobby for mig, men det er jo bare vildt, at jeg så kan leve af det også. Men der er selvfølgelig også meget sådan administrativ arbejdsrelaterede ting, når det så er, at man er fuldtid, fordi så er der bare meget mere at holde styr på. Også fordi sådan, jeg har min egen virksomhed og sådan noget, så det er jo også sådan, der ligger en masse ting bag, som I ikke nødvendigvis ser. Så har jeg bare sådan besluttet, at jeg rigtig gerne ville begynde at holde weekender. Sådan så jeg sådan arbejdede i hverdagene, og så holdt jeg sådan weekend i weekenden, hvor jeg sådan vidste, at de her dage, som lørdag og søndag, der skal jeg ikke noget sådan arbejdsrelateret. Der kan jeg bare slappe af. Sådan, jeg kan lave lige hvad jeg har lyst til, at lægge puslespil til Gossip Girl, hækle en hue. Altså sådan, der er ikke nogen sådan ting, jeg skal. Så hver uge så sådan planlægger jeg virkelig mine dage fra sådan mandag til fredag med sådan alt, hvad jeg skal. Og det fungerer bare virkelig godt. Fordi jeg kan mærke sådan den der glæden ved, at det, sådan, det er fredag i dag. Så sådan, jeg har weekend. Og sådan, ikke fordi jeg ikke lide at lave det her, selvfølgelig. Jeg elsker det, men det var mega fedt også nogle gange at have den der sådan fritid, hvor man virkelig sådan, jeg kan do whatever I want. Men nu vil jeg lige få spist med mad, så ses vi efter. Så er jeg lige hoppet i noget joggingtøj. Jeg skal lige lave mig en hestehale. I den her vlog, der ser jeg mig gå fra 0 til 100. Bare vent. Nogle gange så tænker jeg så over sådan, især mig vildt lidt, sådan fra alle vinkler.
Næsten. Især mig totalt sådan morgentræt og sådan uden makeup og fedtet hår og sådan virkelig sådan... Men I ser mig også totalt glammed up. The best of both world. Jeg skal også lige børste mine tænder. Jeg har lige pakket min fitness-taske. Tada! Og klokken den er 10 minutter i 12, så jeg er lige hoppet i overtøjet, og jeg vil egentlig bare cykle derhen. Efter jeg har været i fitness, skal jeg faktisk også lige hen og hente en pakke. Og det er fordi, jeg var til sådan et juleevent, hvor at vi sådan lavede vores egen pakkekalenderposer. Og så har jeg fået en masse produkter, som jeg så skal lave en pakke julekalender til min mor. Jeg vil egentlig bare hoppe afsted, og så ses vi, når jeg er hjemme igen. Hej igen. Jeg er lige kommet hjem, og jeg trænger virkelig til et bad. Altså, det er helt sindssygt. Men klokken er blevet ret mange. Den er nemlig 2:30 allerede, og jeg vil rigtig gerne have mig noget frokost. Jeg skal ud og spise allerede her klokken 18. Så jeg tænker, at det skal være nu, jeg skal lave mig noget frokost. Fordi jeg så jo tidligere, jeg spiser, jo større chance er der for, at jeg ikke stadig er mæt, når jeg så skal have aftensmad. Jeg er sådan lidt i et irriteret mood lige nu, fordi at på vej hjem, jeg hentede også den der pakke, efter jeg havde været i fitness. På vej hjem, der er der bare så mange, der ikke kigger sig for. Altså både sådan fodgængere og biler. Der var en mor med hendes to børn, der bare sådan gik ud på cykelstien foran mig sådan her. Og jeg sådan svang rundt om dem og var sådan der, hallo-agtig, ikke? Og så cykler jeg selvfølgelig bare videre, og hun skreg også, Og så kigger hun vitterligt på mig, som om det er mig, der har gjort noget galt. Altså hun laver den der efter mig. Og man er bare sådan der, hvad? Og så var der også en bil. For eksempel, hvis man kører på Vesterbrogade, der er jo en masse sidegader ned ad den store gade. Og der er bare biler, der bare svinger ind i sidegaden. Jeg har oplevet det her så mange gange som cyklist. Jeg kunne seriøst lave en sådan dedikeret video til 10 ting, jeg hader ved at være cyklist. Fordi der sker så mange ting. Jeg måtte bremse mit liv ud, fordi at der var en bil, der svang ind på en sidegade, da jeg kom cyklerne. Så irriterende. Og jeg prøvede at dænge, og min bremse har heldigvis sådan en rigtig høj lyd, når jeg virkelig bremser. Jeg håbede, at han eller hun hørte det, men det gjorde de sikkert ikke, fordi tid sidder de inde i deres bil og hører musik, og lyder godt. Ærligt, næste gang jeg har lyst til bare at køre ind i deres bil, så må de få en bul, så kan det være, at de lærer det. Ærligt. Jeg synes bare, det er virkelig irriterende. Så hvis du har kørekort derude, så bare husk at kigge derfor. Der findes også cyklister, og så er der også rigtig mange med bil, der synes, at det er cyklisterne, der er sådan de irriterende. Jeg tror, vi har lidt en fight, sådan bilister og cyklister, men jeg er en rigtig god cyklist. Det vil jeg bare sige. Jeg laver aldrig fejl. Men der er selvfølgelig også mange cyklister, der er irriterende, fordi at det oplever jeg også selv som cyklist. Men i hvert fald, klokken er 2:30, og jeg skal til at lave mig noget mad. Som jeg måske ved, så arbejder min kæreste, så han er aldrig sådan hjemme i løbet af dagen. Så nogle gange så til frokost, så laver jeg HelloFresh, og så er der ligesom to portioner, og så gemmer jeg bare den anden portion, til han kommer hjem fra arbejde, fordi der plejer han at være mega sulten, og så bliver han mega glad over, at jeg har lavet den der mad. Så i dag, der skal jeg simpelthen have HelloFresh, og den her video, den er faktisk også sponsoreret af HelloFresh. Fordi herhjemme, der får vi HelloFresh, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Jeg har to måltider at vælge mellem. Vi får tre måltider til to personer herhjemme, og vi får det leveret hver lørdag. Man kan selv vælge, hvilken dag man gerne vil have den leveret. Og så er tre måltider bare en virkelig stor hjælp til sådan generelt aftensmad / frokosten herhjemme. Det er mega fedt, og vi har været glade for HelloFresh i rigtig lang tid. Det er enten den her panko panerede kylling, jeg kan vælge, eller den her gylden stegt gnocchi. Og den her gnocchi, den har jeg faktisk aldrig prøvet før, så jeg tænker, at vi kan lave den. Her forleden, der fik jeg en mega god sådan spaghetti bolognese, der også var med, og det smagte så godt. Så det er det her, vi skal bruge. Man kan ligesom se i billedet her, så er der alle ingredienserne, man får. Og så heromme, der er der en virkelig idiotvenlig opskrift. Ej, det glæder mig faktisk lige til at prøve det her. Og hvis nu I sidder derude og kunne tænke jer at afprøve HelloFresh, så har jeg altså også en rabatkode til jer. Det er med min rabatkode DecemberLouise, hvor I kan spare op til 1.199 kroner på 5 af jeres måltidskasser. Og det er jo mega luksus at spare så mange penge på mad, fordi at hvis du bor ude, så er det jo sikkert en stor udgift. Så jeg synes i hvert fald helt klart, at det godt kan betale sig, i hvert fald med så mange sådan lækre ting, man får, og at man kan sådan lære noget nyt i et køkken. Og med sådan opskrifter, smage og alt muligt. Rabatkoden her, den vil være gyldig for nye brugere hos HelloFresh, eller hvis du har haft dit abonnement opsagt i minimum 12 måneder. Og lige nu, som noget helt nyt, kan man faktisk vælge mellem 33 forskellige opskrifter hver uge. Det er helt vildt. Og hvis det er, så kan du også bare scanne den her QR-kode, og så kan du komme direkte ind på rabatten. Der vil også være et link nede i beskrivelsesboksen, hvor I også bare kan trykke og komme direkte til rabatten, men det er i hvert fald med min kode DecemberLouise den her gang. Så ja, jeg vil egentlig bare lige få vasket mine fingre, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal få lavet sådan noget mega lækker frokost. Lad os bare komme i gang.
frokost, og det dufter seriøst så godt. Mm. Ej, så jeg glæder mig virkelig meget til at smage, hvordan det hele smager. Okay, jeg tænker lige, at vi kan starte med sådan en gnocchi her. Mmm. Så tager vi lige sådan en bid her. Mmm, det smager virkelig godt. Mums. Sådan noget her havde jeg jo aldrig lavet, hvis ikke det var, fordi jeg havde HelloFresh. Husk som sagt, at I kan benytte jer af min rabatkode DECEMBERLOUISE for at spare op til 1.199 kroner på 5 af jeres måltidskasser. I kan også bare gå direkte ned i beskrivelsesboksen og trykke på linket, så vil rabatten allerede være tilkoblet. Det er i hvert fald en kæmpe anbefaling herfra. Vi er så glade for det her hjemme hos os. Så ja, nu vil jeg lige få spist min frokost, og så vender jeg tilbage. Jeg har fået spist nu, og det smagte mega godt. Så nu er klokken 10 minutter i 4. Det er jo allerede ved at være mørkt, men sådan er det jo på den her tid af året. Og jeg har lige samlet den anden portion her i den her, fordi så gemmer jeg den lige til min kæreste kommer hjem fra arbejde. Okay, så jeg ved ikke, om vloggen lige har taget en drejning, men der er lige sådan sket noget ekstra, fordi i aften, der var det jo meningen, at jeg skulle ud med Katrina, og det er det en sådan set også stadigvæk, men som jeg nok ved, så bor min far i USA, og de har nogle naboer der, der også bare bor i sådan et vildt flot, stort hus. Altså sådan rigtig sådan the American dream, sådan hund, og sådan, så har de nogle børn på vores alder, eller de har to børn på vores alder, og pigen på min alder, hun hedder Morgan, og hun er åbenbart i sådan København med sådan nogle veninder, så vi har lige skrevet sammen. Og jeg har sådan inviteret hende med til at tage med i byen i aften, og det bliver så sjovt. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der bare sådan synes, at sådan noget med at være sammen med sådan amerikanere eller snakke med dem eller et eller andet, det er så sjovt, fordi at vi er jo sådan begge to fra vestlig kultur, men der er alligevel så meget sådan kulturforskel med hensyn til, hvad de plejer at gøre, hvad vi plejer at gøre. Og det er så grineren, fordi at i Danmark, så er vi jo totalt sådan festglade og meget sådan fra en ung alder af, og det er de jo så ikke vant til sådan hen i USA, så det bliver bare mega sjovt at tage hende med. Hun virker dog til at være rimelig på, hun er også på min alder. Det er ikke fordi, hun er sådan en, I don't know. Hun er mega sød, og sådan, jeg har mødt hende et par gange, de gange jeg har været henne og besøge min far i USA. Så det bliver så sjovt, og jeg tror vist også, at min kæreste Skjold, han joiner os. Så det bliver mega sjovt. Altså, det her bliver den fedeste aften. Klokken den er 16:10, og jeg skal virkelig begynde at gøre mig klar nu. Jeg skal cirka gå om halvanden time, så jeg skal i bad, måske lægge lidt selvbruner, og så finde et outfit og lægge glam makeup og lave mit hår. Så jeg tænkte egentlig bare, at det vil jeg lige få gjort, sådan i fred og ro. Og så hopper jeg tilbage her, når jeg har fået gjort mig fuldstændig klar, og vi er klar til at tage afsted. Det her, det bliver fucking nice, kan jeg bare. Ej, jeg er sådan helt excited. Det bliver så fedt. Så vi ses lige om lidt. Jeg har gjort mig klar nu. Jeg synes, det ser fucking sejt ud. Så jeg har taget det her på. Toppen her er lavet af en pige, der selv har hæklet den, og den er fra noget, der hedder Favorit. Det er i hvert fald det, hun hedder på Instagram. Så har jeg lige min Louis-taske på, og så har jeg de her suit pants på fra Naked. De ser sådan her ud. Fucking sej. That's my look. Og så har jeg bare taget en flot makeup på, og krøllet mit hår lidt, og taget nogle smykker på. Så jeg er egentlig klar til at komme ud af døren. Jeg skal hen på Sebastopol, en restaurant, som jeg er blevet inviteret hen på. Og der skal jeg så mødes med Katrine, og vi skal spise her klokken 18. Så jeg vil egentlig bare hoppe i en taxa. Og klokken den er blevet 18:15 nu, og vi har sat os ind på Sebastopol, den her restaurant, der ligger lige ved Sankt Hans Torv. Og jeg har fået besøg af Myrna. Vi har lige bestilt et glas vin, så cheers. Cheers. Dyre damer i dag. Dyre damer i dag. Og vi har lige bestilt lidt at spise også, så ej, det smager faktisk mega godt. Helt fair. Lops. Vi har fået vores forret nu, og jeg har fået en fiskesuppe med kampmusling, og Katrine har fået en kyllingemus. Ægte fransk. Det spiser jeg virkelig meget, da jeg var i Paris. Og min ser sådan her ud, det ser virkelig godt ud. Ja, nu skal vi vælge cocktails. Og skal du have en? Jeg har lige valgt et glas rødvin til musik. Ja, hvem er hun? Hvem er den bedste, der drikker rødvin og blank, og jeg ved ikke hvad. Altså, der er sket noget. Jeg har brug for en time i dag. Ja, du kan vælge. Ja, men det er sådan nogle rigtig voksne cocktails. Ja. Du er ikke sådan noget... Espresso. Ja, præcis. Du er lige den, jeg kiggede på. Dark and stormy. Det kan godt være rigtig lukket. Jeg er lidt en diva i dag. Ja, okay, ja, det var godt, det var godt. Og vi har lige fundet ud af, at Angelo, a.k.a. Angelica, a.k.a. Angel, hun skal også til Silk Event her kl. 20, hvor vi også tager hen. Så hun tager os lige med os i byen. Det er hyggeligt, så joiner hun os lige. Og skal da lige have opdateret den der byenliste, hvis vi bliver så mange. Det er en fucking sjov blanding af mennesker i dag. Ej, det er så sjovt, vi skal være sammen med de der amerikanske piger. So we will speak English. Hello, guys. Vores hovedret er kommet nu, og vi bestiller tartar. Det ser sådan her ud, og så har vi simpelthen også fået de her mega lækre pomfritter og toppen. Og de er seriøst så gode, de her pomfritter. De er sådan helt tynde, og
Jeg har også fået et glas rødvin. Rigtig voksen. Man kunne bedre lide hvidvin. Må jeg smage din Aperol? Ja. Min mor, hun sagde, hun havde været her og drikket drinks mange gange, da hun var ung. Ja, jeg var også på Nørrebro 2 første år, så jeg husker det. Og I skal seriøst lige høre det sødeste. Som I nok ved, så er jeg i gang med at samle et puslespil. Og det lå jo inde på spisebordet, men fordi vi skal jo holde pre i dag, så jeg sagde til min kæreste, om han ikke havde lyst til at gøre lejligheden klar til pre. Og så havde jeg jo fuldstændig glemt, at jeg har det der halvfærdige puslespil på bordet, så han havde skrevet til mig sådan der, skat, hvad med puslespillet? Sådan, hvad skulle han gøre med det? Og så skrev jeg bare sådan, altså det er okay, det går lidt i stykker, men måske du kan pakke det væk, sådan hvor brikkerne er så samlet som muligt. Og så skriver han sådan noget tid senere, skat, det faldt helt sammen, prøvede at løfte. Og så sendte jeg bare græde emojis, og så han så skrevet prank, og vist, at han vitterligt har kunne få det ind. Altså han har kunne, det er så sødt, at det er så nuttet. Det er skabelån. Ja, så skrev jeg også, hvordan gjorde du? Og så skrev han, at han afmonterede en skabslåge og slidede det op og gjorde det samme for at lægge det. Og så spurgte jeg, hvilken skabelån? Hvilken skabelån? Og så han, i køkkenet? Spørgsmålstegn. Okay. Sådan en rigtig tømmer. Jeg afmonterede lige en skabslåge. Han har bare siddet og kigget der pludselig. Ja. Hvad skal jeg stille op? Hvad gør jeg? Så det er altså, det er virkelig, det er virkelig sødt. Get a man that treats you right. Vi er blevet færdige med at spise nu, og vi sidder lige og drikker det sidste, der lige er i glassene, og vi har faktisk også bestilt en taxa. Han er fremme om 2 minutter. Og så skal vi hen til event hos Sid, som ligger inde tæt på Kongens Nytorv, lige ved siden af magasin. Der, hvor vi plejer at få laset vores ben og armbiler. Så så der skal vi hen, fordi de holder en lille cocktail-event, så det passer jo perfekt i anledning af, at vi skal ud senere. Nej, der er det koldt. Altså, jeg pusser jo så meget ind. Så, bund. Bund. Bund eller? Det kan man ikke sige. Man kan ikke sige. Merry Christmas. Vi er kommet til Silk Event nu, og vi vil lige Angel. Vi skal i byen. Jeg skulle til at sige det. Skal byen senere. Det er enormt for mig. Det er meget spontant. Vi er bare her, hygger lidt, får lidt julestemning, drikker lidt champagne, der er lidt drinks. Jeg tror faktisk, jeg smager sådan en her blå drink. Du var ordentligt blå tunge med det. Ej, åh nej. Tror du? Jeg skal tage mit hår rødt på onsdag. Ej, det er så flot, når folk gør det. Der er sådan lidt mørker i det. Ej, flot juletræ. Det skulle jeg ende med at ligge og splitte hånden af nøgen. Du melder dig et briks her, hvor jeg bare ligger. Ja. Og det gør fucking ondt. Løgn. Løgn. Nej, det er løgn. Det er løgn. Det er løgn. Shut, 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 everybody. Nå, vi sidder i en taxa nu, og vi er på vej hjem til mig. Vi har Angel her og Katrina. Så vi skal nok lige til at købe et andet. Jeg skal lige have nogle Red Bulls i hvert fald. Jeg har opblanding. Eller skal jeg sige, at der er masser af spiritus derhjemme, så jeg tror ikke, vi behøver at købe det. Spiritus. Ja. Spiritus. Ja, vi er kommet hjem til os nu, og I skal lige se det der puslespil. Måden han fik det her ud, uskat. Jeg er i chok. Det var så sødt af ham. Men vi er egentlig bare lige kommet her hjem. Vi har lige sådan hurtigt købt nogle Red Bulls, gjort lidt vodka i vores drinks, og trappen! Jeg har ikke set ham siden Australien-vloggen. Det har jeg ikke. Many times ago. Ja. Har du det godt? Ja. Det er godt. Så nu venter vi egentlig bare på, at alle de andre gæster kommer, og vi bliver sygt mange lige pludselig. Så jeg glæder mig mest til de der amerikanske piger, der kommer. Om du kan tage det der på. Ja. Yeah. Fuck, du ser godt ud. Kom. Glem mig da aldrig. Det her er min kæreste. Det her er min kæreste. Jeg elsker med hele mit hjerte. Det er min kæreste. Kom her. Ja, det er min kæreste. Ikke? Jo. Så er de andre piger kommet. Scott. Okay. Oh, thanks, sir. Do you have a photo? Hello. Angel. I'm Morgan. Hi. What's your name? Angel. Angel, nice to meet you. Louise, is this your photo? Yeah. Med preen, og klokken er 9:15. Okay, min bror har lige ringet, jeg ringer lige tilbage. Men vi er i fuld gang med pre, og det er fucking sjovt, fordi de er alle sammen på USA, så det er mega grineren. Hey, selvfølgelig. Vi ses, hey. Så hyggeligt. Det er på vej. Åh ja, han kommer også. So, his name tonight is not Scott, it's Shield. Scott. Han peger sig Scott. Jeg spurgte Morgan, om hun kunne sige Scott, og hun kunne slet ikke. Det er derfor, jeg siger Scott. Ja. Shield. I was just telling Shield, because that also arrived, you know? This is all so crazy. Everybody seems so famous.
sige hej til vloggen? No. Otto, vil du Otto her. Ja. Jeg flækker. Du er jo ikke sin mag, jeg de vender på os med dig. Måde, at vi havde sammen med American Girls All Night. Jeg har ikke spillet under den engelsk i sådan der. Det tror jeg. Jeg snakkede vidt om den engelske lyd, vi har skjørt. Du tager engelsk til mig, jeg tænkte, please. Did I miss which language, you know? Okay, so status? Can you make a status? We're going to the nightclub. We are ready to dance the night away, and I can't wait. Luis is gonna show me her hometown, and it's gonna be so much fun. Guys, meet us on the floor if you're trying to find us. Can you we'll say vi skal på floor? Vi skal the floor. Vi skal på floor. Vi skal the floor. Vi skal the floor. Love you all. Tak til alle dem, der kommer hen til mig i aften og sagt, at de elsker mine videoer. Det gør mig så glad. Jeg er vidne på, hvor fucking søde folk er. Yeah. Ej, ej, ej. Myself on me. Okay, så vi er lige gået hjem fra byen, og min stemme. Hey. Wow, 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 wow. Jeg har haft tømmermænd i 2 dage. Vitterligt. Shit, mand. Det har været så hyggeligt. Altså, jeg tror virkelig, den her vlog er blevet god. Jeg skal til at redigere den nu. Jeg vil egentlig bare lige slutte den her vlog af. Jeg har simpelthen haft det så hyggeligt, og alle synes, det var mega hyggeligt, og det var så grineren at være ude sammen med de her amerikanske piger. What? Så hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv USA. USA. Så vil jeg like break det din kommentar, og så har jeg lige med at sige ind, at vi ses selvfølgelig på næste mandag, hvilket også bliver en sindssyg vlog. Det er nemlig min London vlog. Jeg skal til London med mine veninder her om lidt, så ja, når den her video er kommet op, så er jeg faktisk på vej hjem fra London. Så se frem til næste mandag, og så har jeg ikke mere at sige, end jeg håber selvfølgelig, at vi ses på næste mandag, og i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej! Oh.